Så skal vi lige prøve at lave noget setup her på LUX'ens 880, tror jeg den hedder, Bobcat. Har åbnet bagtil og har taget ledningerne ud. De var stripset sammen, og der er 6 ledninger. Vi har 2, der går ned til en fartregulator hver. Det er en til hver bælt. Vi gennemgår lige, hvordan vi mixer og sådan noget senere. Så har vi 3 stykker, samme farve. Det er en til hver ventilbord. Der er jo en til op og ned, en til at tilte skoven, og ekstra udgangen til den her krab. Den sidste, det er jo til pumpen, og der gennemgår vi også lige med mix og sådan noget. Men jeg vil lige tilslutte den, og når jeg har gjort det, så kommer jeg lige tilbage. Der er jo ikke nummer på de her 3, og der er heller ikke nummer på de her 2. Så der er kun én ting at gøre, jamen det er jo at sætte dem i, og så se hvad der bevæger sig, og så bytte rundt på dem i modtageren. Pumpen, den skal jo ikke på 1-4. Jeg plejer normalt at sætte en pump på kanal 5, og så mix derfra. Ventilblokkene, jamen de 2 af dem, op og ned og tilt, de skal jo selvfølgelig på en af de første 4. Ekstraudstyret, jeg ved ikke om det her det er ekstraudstyret den her, men den tredje, den skal jeg have ekstraudstyr på, den vil jeg godt have på en kontakt for sig selv, så den skal jo ikke på 1-4. Og de her 2, som er kører, jamen dem vil jeg have på 3 og 4. Så det jeg ved, det er, at jeg sætter strøm på min modtager, og så sætter jeg stikke i, og når pumpen den kører, jamen så ser jeg så, okay, jamen hvad for en ventilblok bevæger sig, når jeg sætter den her servo i. Og så derfra så finder jeg ud af, hvad er det for en funktion, og hvad kanal den skal sidde på. Og så når jeg har gjort det med den ene, jamen, så tager jeg den næste. Og så kan jeg jo selv regne ud, hvad den tredje er. Det samme gør jeg med bælterne. Jamen, jeg er nødt til at sætte en i, se om det er højre eller venstre bælt, for så hvad for en af kanalerne, det skal sidde på. Ja, jeg har prøvet at spørge, om de ikke kunne markere det op, men det er stadigvæk Kineland, så det er lidt svært. Så jeg tester lige, og når den fungerer, som de skal, jamen, så kommer jeg tilbage, og så tager vi den derfra. Så er jeg kommet lidt videre. Jeg har forbundet ledningerne, lige stripset dem først, så de kan være dernede, og så har jeg sat dem i de forskellige indgange. Og jeg vil lige lave en gennemgang af, hvordan jeg har gjort det, og hvordan jeg har mixet alt sådan noget. Men altså, som I kan se her, ledningerne samme farve, det vil sige så 1 og 2, det har jeg sat på armen. Mit stick mode på senderen, det vil sige, det er op og ned her. Det er kanal 1 og 2, som jeg vil have til at løfte armen og til at tilte skovlen. Så har jeg på 3 og 4, der sidder... det er ikke nemt det her. Der har jeg sat de 2 til bælterne. Prøv lige at fokus sådan der. På 3 og 4, der kan I se, at der går de sorte ledninger ud, de sorte hvide. Dem har jeg sat på 3 og 4. Kanal 5, den har jeg sat ekstra udtaget på, altså den sidste save. Og jeg har sat saven i, og så tester jeg, da pumpen kørte, for at se, hvad for en funktion, der bevæger sig. For at finde ud af, hvad for en, der er 1, 2 og den tredje udgang på ventilblokken. Den aller sidste, det kan I se, det der med de 3 på. Og det var pumpen, den har jeg sat i 6'eren. Så det er mit setup. Nu smider jeg lige modtageren i dyret og lukker den til. Og så klarer vi alt det elektroniske. Så. Nu er den sat til. Jeg løfter lige op, så kan vi se her. Vi kører frem og tilbage. Og det kommer til at kræve lidt, og
rod på skrivebordet. Vi gør sådan her. Vi kan lige tage en gennemgang. Skal lige finde den rigtige vinkel, så I kan se, hvad der sker. Det er der. Jeg har sat den op som normalt. Jeg har tjekket, hvordan modtager, eller hvordan de sidder. Det vil sige, så da jeg har sat bælterne op, så har jeg testet dem, kørt pinden frem og kørt bæltet baglæns, jamen så vendte jeg jo kanalen, sådan så er bæltet kørt frem. For som et bæltekøretøj af Bobcat, eller om det har været en bæltelæser, eller hvad det har været, så laver du den, hvor du kører kørepinden, sådan så når du drejer, så kører højre bælte, det kører frem, og venstre bælte, det kører tilbage. Det er ikke bare sådan lige at lave på to fartregulatorer. Så derfor så skal man lave nogle mix, og det vil jeg lige prøve at gå igennem mere. Det tog mig lidt tid, men det lykkedes. Og nu husker vi, at jeg har jo 3 og 4, som er mine køer, så jeg smutter ned her. Freemix. Sådan der. Og der kan man se her, jeg har lavet et mix fra 3 til 4 og fra 4 til 3. Og hvorfor jeg har gjort det? Jamen, hvis vi tager en af gangen. Sådan der. Så kan man se her, at jeg har lavet den symmetrisk. Jeg har sagt plus 150 og plus 150 imellem kanal 3 og 4. Og går vi ned og siger 4 og 3, så kan du se, at jeg har sagt symmetrisk minus og minus. Det vil sige så, at når kanal 4 den kører baglæns, så kører den lige så hurtigt minus, altså modsat vej på kanal 3. Så når jeg kører pinden baglæns, så vil den køre baglæns på begge bælter. Og når jeg drejer rundt, ja, det er nok ikke smart at se, men jeg kan se, at højre bælte, det kører frem. Hvis jeg fjerner senderen, så kører venstre bælte, det kører modsat vej. Og det gør os jo ved, at når jeg beder den om at køre modsat med plus og minus. Hvis jeg ikke gjorde det, så vil jeg ikke kunne dreje rundt sådan. Så derfor så har jeg lavet et mix. Skal vi finde rigtig vinkel. Imellem kanal 3 og kanal 4, og kanal 4 og kanal 3. Den ene er 100%, 150%, og den anden er minus 150%. Jeg håber, det giver lidt mening. I må nok prøve at lege lidt med det, hvis I ikke lige sådan forstår, hvordan det er lavet. Men det var i hvert fald den måde, at jeg har kunnet få det til at fungere med, at de kører modsat hinanden, når man vil dreje, stå samme sted og dreje rundt. Ellers så kunne jeg ikke få det til at fungere. De to øverste, det er mix, der er lavet til det hydrauliske pump. Da min hydrauliske pump sidder på kanal 6, og da armen sidder på kanal 1 og kanal 2, så skal de have kanal 6 med. Og det kan jo ses ved, at når jeg bruger i hvert fald ikke fokus lige her. Hallo. Sådan der. Det gør, at min pump den kører automatisk med, når jeg bruger funktionen. Jeg behøver så ikke at køre med pumpen hele tiden. Men jeg har ikke... Her der har jeg krabben. Den kører ikke på pumpen endnu. Det vil jeg vise jer, hvordan jeg har lavet. Først så vil jeg køre ned til et mix, jeg har her. Så vil jeg sige, at min kanal 5,
når jeg bruger den, så vil jeg bruge kanal 6. Sådan der. Ind i næste menu. Jeg er nødt til at tage af symmetrisk, fordi symmetrisk, så vil pumpen køre begge veje. Det har jeg ikke. Det skal jeg ikke, når jeg kører pump. Fordi gør jeg det, så vil jeg, når jeg skal køre udslaget på den ene side, så vil jeg lave luft, ved at pumpen kører modsat vej. Så derfor så skal det være asymmetrisk, sådan så jeg kun kan lave tryk. Jeg kan ikke lave luft. Vælger asymmetrisk, trykker igen på set, og så herop, der vælger jeg så procenter. Jeg kan køre helt op til 150%. Jeg tænker, nu er jeg lige omkring 70. Så prøver vi lige at se, om der sker noget. Så kører den i hvert fald, vi kører pænt hurtigt, så jeg tænker lige, vi kører ned på omkring 50. Sådan der. Vi kan også se over på grafen herovre. Nu er det min sender, kan jeg så se på grafen, hvordan den går. Og jeg skal lige have den anden side med. Sådan der. Og jeg kan så se, når jeg bevæger den, så kører grafen op herover. Jeg tænker, at pumpen behøver ikke køre så stærkt, når vi skal lukke den igen. Så prøver vi igen. Det tror jeg faktisk er fint nok. Og når jeg har gjort det, set, så er jeg færdig. Og escape. Så er mixet lavet til, at den vil fungere. Det kunne ikke være mere nemt. Vi lige løfter op. Så kan vi se herinde. Jeg har sat en lille brunermand ind. Jeg har været nødt til lige at amputere lidt. Han kom ud for en lille arbejdsulykke. Og så har jeg plads til mit 7,4 2200 mAh batteri herinde. Og jeg har omkring en time og 25, en time og 30 minutters legetid. Jeg har ikke installeret lys på den endnu. Det kommer til at kræve en ekstra kanal. Så der laver jeg modtageren fra 6 til 8. Der kommer også lyd i den. Det kommer også til at kræve noget. Så der kommer en større modtager i. Og jeg er sikker på, at der er ikke plads til en større modtager herop, men der er masser af plads hernede i. Så modtageren vil komme hernede i og lægge, og så er der i hvert fald plads til en større modtager. Det var lidt, hvordan at sætte det oppe var lavet, og hvordan du mixer kanalerne for at få bælterne til at køre, som du vil. Mix, så pumpen den kører, når du bruger funktionerne. Og så er det ellers bare at komme ud og lege. Men tak fordi du kigger med. So guys, now I have connected all the wires to the receiver and just a fast. I've taken one for the Saros cables. I've tested one at a time, put it in, tested on my joystick to see what function is moving when the pump is driving, and then put the wires in for the boom and tilt of the shovel.
3 and 4 I have put on drive. I have it on this. 5 is the extra exit on it. And number 6 is the pump. Now I'm gonna put the receiver in, and then we will do a walkthrough in the transmitter. So now I have put the receiver in, and I'm ready to use the model. It's a little bit difficult to get the two regulators for each track to go where I can stand on the middle, and it will go just turn on itself. I found a way in my transmitter to do it, and as you see, I have a clear picture of this. I think maybe like this. I have channel 3 and 4 is my tracks, and I have made a mix from 3 to 4 and from 4 to 3. And I will go in, and you can see it as it's symmetric, plus 150%. And the other one is symmetric, minus 150%. I found out when I do the mix like that when I can get the track to switch direction, I can get the tracks to switch connection when I'm doing it like that. Maybe there is another way, but I found this was a fast way. The first I did was checking when I started. I tested one each of the servo, and I changed the little arrow, so I get, oh, this is going up and down like this. If you don't know how to do it, I changed the direction on it, so now when I go down, it will go down. Now it will go up. When I change the arrow, now we go up, now we go down. That I did for all the channels, so I make sure that they were standing correct before I did any mix. And let you see here, if you don't know how to do the mix, like that, I'll go into FreeMix. I don't know if you have another transmitter, it will maybe have a different name. But I have my extra exit on my for all the equipment is on channel 5, and my pump is on channel 6. So I've set 5 to 6. And you have to do asymmetric, because you have to make sure the pump only goes one way. If you do symmetric, you will do air one way and pump oil the other way. So you have to do it where you only go one way. I have only put it up to 40 and 50% because I don't want it to go so fast. But you can see here. And now it looks very easy and it goes okay, but when I'm out and I'm using the equipment, I can always adjust the number when it has to work to see if it's strong enough. On my desktop here, or my table, everything works with a low pressure. Maybe it has to go up, but then I just adjust the numbers and it will go up, but it works. Very easy. So that's the way I have done it, and it works. I have to get light in it. I have a light kit
where you get light here and you get light in the back end. It will take one channel. I will need a flashing light. There's a new one coming in 2 weeks. You can only buy it from me. And I will get sound. And it will also have to take another channel. So I have to take the channel, six channels I got receiver in it. I have to get it to take eight at least. And I have to move it down here. I use a 22 milliamperes 7.4 battery, and there's a lot of space for a 8 channel receiver. This is a brooder man. He had a little working accident, so he lost his feet, and then he fits right in the cabin and can hold the controls very good. So that's the way I've done it. There will be a lot of movies about it, and I have to put some details on it too, but now you know how to set it up, and that's the way I have done it. Maybe you do it in another way, but that's the way it works here. Thank you for watching, and keep on following this channel and subscribe to get the news.